Velkommen til Beer Stories fra Brew Brewhouse. Den video her, den handler om øh, fem fejl, som øh, jeg har lavet, og øh, derfor så behøver du ikke at lave dem. Husk, hvis du ikke vil miste nogen videoer fra Stories, så skal du lige gå ned og trykke like og subscribe her i hjørnet, så får du de nyeste videoer i, øh, i dit YouTube-feed, og du hjælper også kanalen og gør mig rigtig rigtig glad. Du må også meget gerne følge mig på Facebook og Instagram. Nå, men øh, fem brygfejl, som jeg har lavet, som du derfor ikke behøver at lave, dem øh, jeg har jeg lige trukket over min øh, min sofa for at kunne reflektere lidt over det her. Og jeg skal lige have en, øh, en øl, så jeg kan reflektere lidt bedre. Sådan, en dejlig alkoholfri hazy IPA. Jeg lavede nogle fejl, da jeg startede med at brygge. Øh, nogle af mig har jeg kun gjort det en enkelt gang. Og øh, dem kan du lige så godt lære af, så du ikke øh, laver de samme fejl. Og øh, En af fejlene det er, at skulle skynde sig. Og det gælder sådan set både selve, selve brygdagen, men det gælder også det her med at lade øllen blive færdig. Nede i beskrivelsen er jeg en link til en video, der hedder Alt om gæring der er også en, der hedder, hvornår er min øl færdig, gæret. og øhm, øllen skal virkelig have tid til at blive færdig. Øh, fordi at når den er færdig med at gære, altså med at boble i røret, så skal den have mindst lige så lang tid til at gøre rent efter sig selv. Den fjerner simpelthen nogle off flavors. Blandt andet det, der hedder diacetyl, som er, som er sådan, den er popcorns smør. Øhm, og, det, og det, er, det er rigtig vigtigt at lade den, at lade den blive færdig. Og så også nogle af de værste der jeg har haft, det er, hvor jeg har, har haft travlt. Så er det ikke sjovt, øh, synes jeg, og, og man kommer også til at spille og lave nogle dumme fejl. Øhm, de bedste der jeg har, det er, når jeg ved, at jeg har næste 10 timer skal jeg ingenting. Så kan det godt være, at brygdagen kun tager 5-6 timer, men man kan bare tage det stille og roligt. Man kan lige nyde en øl undervejs. Og det er også en ting, lad være med at drikke for mange øl undervejs, øh, selvom det er hyggeligt. Øh, så drikker jeg som regel aldrig mere end en øl undervejs, fordi så går det også bare nemt kage i det. Men det er altså nummer et. Øh, lad være med at, at skynde på nogle af processerne. Lad være med at have travlt. Nummer to. Lad være med at åbne gasbanden. Lad være med at åbne gasbanden. Øh, det oxiderer ølen, øh, uanset om man siger, at der ligger et tæppe af CO2 osv., fordi det, det gør der bare ikke 100%. Øh, gas de blander sig øh, så der kommer ild ned det, er, det, det gør der øh, så lad være med det lad ølen stå lad den klare sig selv og øh, ja, så får du simpelthen bare en bedre øl ud af det så ja, det var nummer to lad være med at åbne gærspanden pas på med oxygen generelt eller ild nummer tre øh, tilsæt gæren ved den rigtige temperatur jeg har lavet, specielt i starten, da jeg lavede kits. jeg tænkte kun på den første proces. Alt, hvad der var nede i gas, havde med gasbanden at gøre, det var jo bare, der var jeg jo sådan lidt færdig. Det var bare gæren og sky, bum, så var jeg jo færdig. Øhm, men, hvis man tilsætter gæren ved en for høj temperatur, så kommer der både øh, fuselalkoholer, og der kommer mange ester, så der kommer altså alle de her i øllet. Og det er ikke nødvendigt. Så hellere lad... lad Ur den stå i gærspanden natten over, lad den køle, og så tilsætte gæren derefter. Det er, det er meget bedre end at, at tilsætte gæren ved, ved en for høj temperatur. Øhm, ja, så er der nummer 4. Det er at tilsætte for lidt gær. Jeg har, jeg har lavet et par enkelte øl, hvor smagen har overrasket mig. Øhm, Ja, øh, for eksempel øh, hvis man bruger nogle, øh, en kølskær eller nogle belgiske gærtyper, og man underpitcher, øh, tilsætter for lidt gær, så kommer der rigtig mange æster. Og, øh, og det kan godt være, at man gerne vil have det, øh, men lige med de gærtyper, så giver det en meget kraftig banansmag. Øh, og det vil man ikke forvente i en øl som en køls, for eksempel. Øh, og man får også bare en meget, man får en meget sundere gæring, og når der er sund gær i slutningen af gæringsprocessen, så er der også masser af gær til at, til at rydde op. Så ved at tilsætte nok gær, så rammer man den rigtige esterprofil, gæringsprofil, og man får også ryddet op, så der ikke er nogen offlavers i øllen bagefter. så det er altså super, super vigtigt, og det er noget, virkelig noget, der giver et kvalitetsløft, at man tilsætter tre pakker gær i stedet for en, hvis det er det, der kræves. Det kan man finde ud af ved at bruge nogle, nogle brygsystemer, programmer som f.eks. Brewfather osv. Ja, og så har jeg jo været ved allerede nummer 5. Det er simpelthen selve gæringen. Øhm, hvor jeg i starten, der, jeg altså jeg vidste ingenting om gæring. Øhm, og det, det, var jo mig, der lavede øl, når jeg stod ved gryderne. Så tilsatte jeg noget gær, og så skidt med resten. Øhm, og det er jo den fuldstændig modsatte måde, man skal tænke på. Som brygger, der laver vi bare urten, men det er gæren, der laver øllen. Så vi skal give gæren de optimale forhold, så laver den altså også den optimale øl. Så kan man have klokket i det så meget, og ja, kan have klokket i rigtig mange ting under selve brygprocessen. Men får man en god gæring, så får man regel også en god øl ud af det. Så det er. Og det gælder, det gælder så alt lige fra pitching rate, pitching temperatur, gæringstemperatur, øh, tid, øh, måske også næring, øh, hvis man brygger nogen øl med, med, en høj alkoholprocent. Øh, alt det her, det kan man høre mere om i den video, jeg har lavet, der hedder Alt om gæring. Øh, der er rigtig mange ting, man skal have styr på der, og det er faktisk det allervigtigste, det er at få styr på sin gæring, så får man god øl. Så er det sådan en nummer 6. Den har jeg ikke selv været. Øh, jeg er ikke selv faldet i den vogn, men. Øh, men det er der rigtig mange andre, der har. Det her med at lave alt for mange eksperimentøl og lave alt muligt. Fordi så... så hvis man ikke får lavet god øl, så bliver man træt af det. Øh, så heller gå efter nogle mere. Nogle, altså nogle, Der skal ikke. Der skal ikke, der skal ikke, der skal ikke der skal ikke uh, cacao nips, der skal ikke uh, skumfiduser, der skal ikke alt muligt i øllen hele tiden. Prøv bare at lave en bundt solid uh, brown ale, eller lave en uh, bundt solid stout, eller lave en bundt solid IPA, helt efter standarden, fordi at gør man det, og gør man det godt, så kan man begynde at putte cacao nips i sin stout. Hvis man har grundtingene i orden, så kan man begynde at lege, og så kan man også gøre det mere balanceret, så man ikke får lavet noget, som stort set er udrikkeligt. Øhm, altså jeg brygger øl for at have altså jeg, jeg, det skal være god øl. Det skal, ikke være, det skal ikke være eksperimentel øl. Det skal ikke være sjovt øl. Det skal ikke være noget, som der aldrig er nogen, der har brygget før. Jeg laver øl, fordi det skal smage godt. Øhm, og så for at have meget god øl tilgængelig, hvis øh, det får for at gå ned i supermarked eller en bottleshop for den sags skyld, og, og give 50-60 kroner for en god øl. Jamen så kan vi få det til en kostpris på 10 kroner eller sådan noget, hvad den nu koster. Ja, det var mine øh, fem fejl, som jeg har begået, som du derfor ikke behøver. Og så lige en sjette en, som øh, jeg ved, der er rigtig mange, der også er faldet i på. Hvis du lige hænger ved i slutningen af videoen, så kommer to videoer herop som YouTube, synes du skal se. Og øh, ellers så vil jeg blive rigtig glad, hvis du trykker like og subscribe ned i hjørnet. Så hjælper du kanalen, og du får de nyeste videoer i dit YouTube-feed. Du må også meget gerne følge mig på Facebook og Instagram. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis du også skriver til mig der, hvis du har nogle spørgsmål. Du må også meget gerne skrive ned i kommentarerne, jeg skal nok svare på det hele. Og ja, øh, yeah. så er det ellers bare at have glædelig bryg derude.